is er for de fleste bare noget, man spiser eller beundrer på afstand i flotte naturprogrammer om de arktiske områder. Men dybt nede i den grønlandske undergrund, faktisk hele 3.300 meter nede, borer vi iskerner op for at få ny klimaviden om de seneste 200.000 år. Det, der er helt fantastisk ved iskerner, er, at de har en høj tidslig opløsning. Det betyder, at de indeholder en masse og meget præcise data, der gør, at vi let kan se de enkelte år og endda sæsoner aflejret i iskernerne. Vi kan måle rigtig meget. Lige fra temperatur til mængden af nedbør og solindstråling. Alt sammen noget, der fortæller om klimasystemet og klimaets udvikling. Når vi snart foretager de planlagte iskerneboringer i Nordøstgrønland, vil vi for første gang kunne se, hvordan isen flyder i en isstrøm. Og viden om den måde, isstrømmene flyder på, er afgørende vigtig. Både fordi vi ikke ved så meget om det endnu, men også fordi den is, der strømmer ud i havet, faktisk udgør over 50% af den masse, som Grønland mister på grund af den globale opvarmning. Når vi kigger tilbage i tiden og sammenligner med, hvordan klimasystemet i dag reagerer, ser vi en langt kraftigere reaktion end de seneste 150 år, hvor vi har data fra vejrstationer. Og det er vigtig viden, der gør, at vi bedre kan forberede os på fremtidens klimaændringer. Og på samme måde fortæller vores iskerner rigtig meget om fortidens klima, og kortlægger også fortidens vulkanudbrud samt klimaets respons på dem. Det, der virkelig fascinerer mig ved mit arbejde, er, at vi kan følge forskningen fra start til slut. Først planlægger vi en iskerneboring, finder de rette internationale samarbejdspartnere, og sammen finder vi midlerne til at realisere det. Derefter borer vi iskernen, måler og analyserer den, og publicerer resultaterne til resten af forskningsverdenen. Jeg ønsker at lære og forstå det meget komplekse system, som klimaet er. Vær med til at skabe den nødvendige viden, som eksempelvis kan gøre vores prognoser af havvandsstigninger mere præcise. For der er stadig stor tvivl omkring vores data, og det er dyrt at sikre Danmark mod havvandsstigninger. Så mere præcise tal vil være et vigtigt værktøj til at forudsige de kommende effekter af klimaforandringerne. Både i Danmark og i hele verden. Jeg er et nysgerrigt menneske, og jeg synes, jeg har verdens bedste job. Et job, hvor jeg kan være nysgerrig gennem min forskning og uddanne unge mennesker til at engagere sig i vores klima og vores fælles fremtid.